Hi, kids. What I'm about to show you right now is highly explosive and most certainly deadly. So please don't try this at home. Nå, nu skal vi høre. Vi skal lave lidt sjov ballade af en flaske, en platform, der er hævet lidt, og 2 lightere. Husk at spare på det, ikke? Nå. Vi herinde for når kompagni går ind for sikkerhed frem for alt. Den skulle jeg der. Så. Nu skulle det vist være klar til i tilfælde af eksplosioner. Sådan. Og husk, børn, I må ikke gøre det her derhjemme. Vel? Nej. Nå. Klikkepind. Nå. Fuck det. Vi stiller bordplatformen. En hæv. Hold kæft, det går ondt det her, mand. Den har fået en bule. Stiller vi sådan ud i kanten af bordet. Sådan, cirka sådan der. Og vi skal se. Vi skal lige være sikre på. Wow! Og lighterne, de virker. Det gjorde de så. Godt det ikke var mine øjne, der smuttede der. Igen, børn, husk. Sikkerhed frem for alt, ikke også? Vi prøver en gang til. Og så siger vi 10 sekunder sådan cirka. Nå. Har I hørt den der historie om ham der hedder Bjarne? Nej, han hedder ikke Bjarne, gør han? Jeg tror han hedder Anders. Nå, skal I være med det? Det er lige meget. Det er i hvert fald med at han får en cykel. Skideskæg. Humor helt ud til mindste detalje. Nå. Det passer nok sådan cirka med nu. Prøver vi. Woo! Igen. Sikkerhed frem for alt. Og fy for helvede, nu skal jeg ind have lagt en forbinding på, fordi jeg har brændt min hånd. Farvel!